Hvad så, var det en god? Kørte den godt nu? Jeg kan nu, der er jo lidt på benzinbrugen, så jeg kan nu køre en halv del op, og så er jeg så igen. Og så vente. Så prøver så langt du kommer op. Ja. Ja. Okay. Kan du gøre det nu? Ja. Men har det været okay? Har den kørt godt nok i dag? Ja. Hvor kørte den fast? Kørte nok Derhen. 60 km/t faktisk. Var det hurtigt? Du er sej til at køre den mange. Bliver du bange? Bliver du redd? Nej. Det er aldrig. Aldrig. Selvom der er fuld af kraft. Selvom du har gemt din hjelm, og så har du arbejdshjelm på i dag. Ja. Men okay, så kører du opad, så kommer mig og pappa, så går vi bil, den anden bil med opad. Kan du huske, hvad vej du kom ned? Nej, jeg skal nok køre helt over der. Ja. Du ser, følg derop der med sneen, den er ikke op. Op på sneen der, så rundt. Okay, det er den bedste vej. Så kommer onkel Morten, og vi kommer den vej op. Så mødes vi deroppe. Okay? Du ved, når han får knaller den dag, så bliver det bare totalt nedtur. Det går for langsomt. Var den tomme forbindelse?